i pokalfinalen, som det gælder her. Viborg har vundet pokalguld 10 gange, og Vejen EH, jamen, de kom faktisk hele vejen i pokalfinalen sidste år, hvor de altså tabte til FC Midtjylland. Her er det faktisk Peter Kassø, der lige går ud af banen. Han er lige blevet hyldet. Han er afgående Viborg-direktør. Og lige nu der er det faktisk således, at Rikke Skov, hun er i gang med lige at holde en lille tale for Jan Bur, som er tiltrædende direktør, en gammel Viborg-mand, som har været i klubben i ganske mange år. Så tillykke med stillingen der til direktør Jan Bur. Lad os prøve at kigge en gang på de to holdopstillinger en gang til. Viborg altså med et noget skadespladet hold, må man nok sige, men stadigvæk med en masse fysik og råstyrke, som de kan drage nytte af i dag, Jan. Ja, både fysisk, men også spillemæssigt har de jo nogle intelligente, rigtig dygtige spillere i Mona Tjepa og Isabella Gyldén, som er gode spillere, angrebsmæssigt, har et godt blik for spillet, som jeg håber, vi kunne få at se i dag, kunne bolde sig og spille det spil, de er så gode til. En dommerpar her i billedet, altså Karina Christiansen og Malene Lytje. Og lad os så også lige få endnu et kig hurtigt på Vejen EH. Et hold, som sidste år sluttede i den bedre halvdel af dameligaen, men i denne her sæson, der har de altså kun vundet 2 kampe indtil videre i dameligaen. Noget bedre er det så gået i pokalsammenhæng. Ja, jeg vil sige, at det er en stor kamp for Vejen i dag. At kunne spille sig i en finale med det hold her, det er altså rigtig, rigtig godt gået, og stort skulderklap til Jesper Jensen, der er trådt til. Han har et hold, som kæmper om at undgå nedrykning, og jeg synes, de har vundet 2 kampe, det er de kampe, de skulle vinde. Og han fylder på hele tiden. Jeg snakker med ham i eftermiddags, og han er ganske fint tilfreds med udviklingen, men det her, det er sådan en bonuskamp for dem, og der er jo ingen pres på dem i dag. De kan gå ind og spille fuldstændig frit, selvom der står en finale på spil. Og ja, vi hørte Jesper Jensen være meget ydmyg omkring deres chancer. Er det måske også sådan lidt ham, der underspiller rollen, fordi det er absolut ikke noget dårligt håndboldhold, jo? Nej, han bliver også nødt til at underspille. På den måde, så hjælper han jo sine spillere til at tage trykket fra dem og tage presset fra dem. At de bare skal gå ind og, lukrere på, at det er Viborg, der skal komme med det hele, og hvis ikke de gør det, så skal de selvfølgelig være gode til at stå til. Det er spændende at se, hvordan det kommer ud til at udvikle sig, og også spændende set med i det perspektiv, at Louise Burgaard, en af de absolutte profiler for Viborg, altså er tvivlsom til den her kamp med en skade i lægen. Og Sanja Damjanovic, hun er altså også tvivlsom med en knæskade. Hun har faktisk i dag været oppe hos lægen, kirurgen Søren Kjeldsen, og han sagde, ved du hvad, vi ser lige an 2 kampe, og så må vi se, hvordan det går, men jeg er ret sikker på, at Christian Dalmose, han ønsker ikke nødvendigvis at se hende i aktion i dag, medmindre det bliver nødvendigt. Jeg lader også mærke til en her opvarmning. Hun har altså en kæmpe bandage rundt om sit knæ. Ser ikke specielt godt ud i hvert fald, så. Men lad os nu se, om Viborg de kan klare sig igennem uden hende i dag. Ja, udmærket indspil til fløj. Undskyld til stregspiller selvfølgelig. Jeg synes, det er frisk forsvarsspil. Vejen at starte ud i en 5-1-forsvar, synes jeg er dejligt. De ikke bare lægger sig ned i en 6-0, men er klar på at gå lidt offensivt og presse Viborg-skytterne til forhæste afslutninger her, som Rikke Skov gjorde. Også et udmærket signal at sende, at man altså går offensivt til værks, i hvert fald nede i forsvaret. Og her ser vi så det modtrækket, og det er, at de lægger Mona Tjepa op på Ida Bjørndalen. Rigtig fint forsvarsspil, men initiativ fra begge hold i forhold til deres forsvarsformation. Mona Tjepa med et udmærket indspil, og Marie Fisker venstrefløjen med en sikker scoring. Og det er der, hun er skarp, Mona Tjepa. Hun har et knivskarpt blik for sine stregspillere og de fløje, der kommer ind i overgangen, som her, Maria Fisker. Så det er altså, at Viborg-forsvaret går lidt op på Bjørndalen. Selvfølgelig en rigtig afgørende faktor for Viborg, hvis de kan tage
Bjørndalen ud af kampen her. Forsøg udefra, så en kontramulighed. Men ikke helt kontrolleret der, Sabine Pedersen, og så kommer der til gengæld også en advarsel til Sille Thomsen. Jeg vil da så mene, at hvis der skal deles en advarsel her, så skal der også være frikast. Og det er der også, hun har klart fat i trøjen. Ja, den er lidt svær at forstå, at den bold ikke forbliver på Viborg hænder. Men der er ingen tvivl om, at det vi så før, det er det helt store problem for Vejens angreb. Det er på playmakerpladsen Cecilie Hansen og så Jette Hansen her. Det er dem, der skal ligge presset, når de tager Ida Bjørndalen ud. Glimrende scoring der. Sille Thomsen, der modtager den fint og sikker scoring. Også en fin redning nede i vejenmålet af Bente Højmark, den tidligere landsholdsmålmand. Og så lidt for højt der fra venstre bakken Jette Hansen. Rikke Skov tager den lige, slår den lige i jorden. Jeg synes egentlig, at der er fint tempo i kampen her fra starten af. Begge hold trykker på i kontrafasen og satser på at få lavet nogle lette mål. Viborg forsøger med en overgang her. Udmærket indspil til streg. Og så er der straffekast. Og ved du hvad, det er ikke skyggen af et straffekast. Michelle Brandstrup, der dækker inde i bag, følger stille og roligt stregen ud af. Trykker en lille smule, men ikke i nærheden af straffekast. Nej, det så heller ikke ud, som om hun var i feltet under opdækningen. Isabelle Gildén med en sikker scoring og bringer altså hjemmeholdet foran 2-1. Nogle dommerkald, som er gået en lille smule i Viborgs favør her. Og selvfølgelig også ud et frikast, som Viborg blev snydt for, som måske alligevel nogenlunde lige lidt fordelt. Dejligt at se Viborgs offensiv forsvar, både Mona Tjepa i den ene side. Glimrende parade der. Isabelle Gildén og kontraspil i høj klasse her. Mona Tjepa, der har startet rigtig fornuftigt. Playmakeren. Og det er jo de manglende kvaliteter i Vejens angrebsspil ved Cecilie Hansen og Jette Hansen, der har problemer med at komme igennem forsvaret, og det bliver straffet prompte med kontraløb af Viborg. Så Ida Bjørndalen prøver at trække tilbage for ligesom at komme i fart. Gul kort til venstrefløjen, Maria Fisker. Men Jan, det er tydeligt at se, at Ida Bjørndalen har svært ved at komme ind i kampen. I og med, at de dækker det her offensive forsvar med Mona Tjepa helt op i ansigtet på hende. Spillet der af Bjørndalen, men fint forsvarsspiller Viborg. Louise Lyksborg kunne ikke helt få fat i den bold. Men det er klart, at Vejen har store problemer, når de tager Bjørndalen. Hun er det største profil, og så er det lagt over hænderne på nogle unge spillere, som skal klare resten. Og udmærket gennembrud der, Cecilie Hansen. Og det vi lægger mærke til også, det er Viborgs forsvar med Rikke Skov derinde, som er rutineret træer der. Ikke? De pakker stille og roligt om de her skytter, som så må hoppe op og skyde fra 9 meter. Og så er der gode målmænd inde bag til at tage bolden. Mærket skud, som bliver fint pareret. Cecilie Hansens skud. Øj, og den sidder rigtig, rigtig flot, den der fra Isabelle Gildén. Fremragende kasse
kommer i fuld fart, hopper op fra 9 meter og smadrer bolden op i langhjørnet. Super, super flot mål. Ja, godt humør hos Viborg-spillerne. Også en rigtig fin scoring her af stregspilleren, fløjspilleren Louise Føns. Ja, Louise Lyksborg står lige og sover et øjeblik. Og så Føns, hun er altså en rutineret spiller. Og så lægger hun stille og roligt hen over hovedet på Jenna Masson. Rigtig, rigtig fin scoring også af Vejens-spilleren. Skidt aflevering der fra Rikke Skov. Lige nede i fødderne på Gylden. Det er lidt forhastet Vejen her. Jeg havde snakket med Jesper Jensen, som jeg nævnte tidligere inden kampen, og han ville forsøge at trække tempo lidt ud af kampen og minimere de tekniske fejl, og jeg synes allerede, der er snedet sig nogen ind. Og det er der simpelthen ikke råd til i sådan en kamp her, hvis Vejen skal have en chance. Hurtigt opkast her fra Vejen. Bestemt ikke, fordi de forsøger at trække tempo ud af kampen der. Bjørndalen. Og hun får et frikast. Og også advarsel til Mona Tjøberg. Og der ser vi hendes styrker i det Bjørnland. Selvom hun hopper op og vil skyde, så tager hun dribling og kommer rundt om, og der er hun stærk. Hun er rigtig stærk, eller hun kommer på kant af forsvar. Christian Dalmos var utilfreds med kaldet, fordi den ene dommer ikke synes, der var noget, og den anden dømt for gult kort og frikast. Og der glimrende scoring. Og Jette Hansen, venstrebakken, der kom flot op. Også en flot afslutning. Og lige præcis der, de her to spillere, Jette Hansen og Cecilie Hansen, de skal komme i noget fart for at kunne lave mål. De må ikke stå stille. Og de skal også tage lidt ekstra ansvar nu, hvor Bjørndalen lige bliver taget lidt ud af kampen. Rikke Skov, Tjeppa, afleveringsfinde og så ind. Spil til stregen. Og så kommer der en 2-minutters udvisning til Michelle Brandstrup. Ja, den kan faktisk godt forsvares. Først er hun inde i feltet, kommer først ud der, og så slider Sabine Pindersen sig fri, og det er helt fortjent. Ikke noget straffekast i situationen, bliver 3-meterkast. Viborg vælger nu her i overtal at spille med 2 strege, tage med noget Tjeppa ud og få Frafjord ind, så vi kører 4-2 angrebsspil i overtal. Men man kan jo sige, der er spillet 10 minutter næsten. Der står 5-3. Altså, det er jo ikke helt skidt af Vejen. Tværtimod, jeg synes det er faktisk det er udmærket at komme i gang med den her kamp. Selvom de ikke har spillet super godt, så står der stadig 5-3. Den strategi, som Viborg er kommet med forsvarsmæssigt, kommer vel ikke bag på Vejen, altså at de tager Bjørndalen ud? Nej, det har de selvfølgelig trænet. De ved godt, at Bjørndalen er en stor profil, og skal også have trænet noget modtræk til det. Der, glimrende afslutning over fra Louise Lyksborg. Louise Lyksborg, som faktisk også har været tvivlsom op til den her kamp. Hun render rundt med en forstrukket sene i foden, og hun har faktisk ikke rigtig kunne have sko på de seneste dage. Det var faktisk først i går, hun begyndte at prøve at lunde lidt rundt om sofabordet, og så har hun altså en forbinding derinde under den fod, under den sko, så det virker ikke som om, at det holder hende ret meget tilbage indtil videre. Ellers en udmærket chance i undertal. Og Viborg sænker tempoet igen for at køre overtalsspillet. 4-2 angrebsspil med 2 streg.
redningsprocenterne altså noget bedre for Viborg side end for Vejen. Og det er i hvert fald noget, som kommer til at være spilafgørende. Vi skal have nogle Vejen-målmænd, der tager nogle bolde i dag. Ja, det kan jo nogle gange være sådan lidt et x-faktor, selv når styrkeforholdet på papiret er lidt ulige. Det kan det sagtens. Nogle gode målmandspræcisioner får spillerne til at skyde lidt mere yderligt, og så er der stolper i spil. Og Louise Føns meget utilfreds med Cheba. Der Bjørndalen kommer fint igennem, og så kommer hun også til en god afslutning, men også glimrende reddet af Shanna Masson. Bjørndalen forsøger, hun slider og slæber for at komme fri til skud. Hun får skudt, men hun er også hårdt presset af flere skub undervejs. Godt udspil til fløjen. Men afslutningen ikke helt af topkvalitet fra Marie Fisker. Jeg synes, vi trænger en lille status nu her, så synes jeg, at Isabella Gyldén fra Viborg virkelig har præsteret rigtig fint. Har scoret flotte mål selv, men også haft nogle gode assist. Hun er kommet rigtig godt i gang med den her semifinal. 3 mål er noteret for Gyldén, og ikke nogen afbrænder. Der udspil til højrefløjen. Men Masson, hun er virkelig ved at være spillet varm. Til gengæld så må man sige, at deres kontrafase Viborg ikke er helt stillet ind endnu. Jeg synes, det er skidt. De er overhovedet ikke presset Viborg. De kan bare spille bolden til nærmeste mand, og så trykke på den vej. Og det er ikke første gang, vi har set dem lave den der. Jeg synes, der skal vises meget højere kvalitet i det kontraspil fra Viborgs side, men de spiller de op ad banen. Igen er det Louise Føns, der tager initiativ. Hun har været meget aktiv. Også uden bold løber hun ofte indløb ud fra sin fløjposition. Det er vigtigt, at hun også er aktiv. Ikke at kun stå ude på sin fløj. Og hun også byder ind. Ja, hun er inde på stregen. Vil gerne have bolden i stedet for ud til højrefløjen. Lise Binger, som plejer at være et af de stærke kort for Vejen, men som ikke rigtig har været det indtil videre i aften. Ja, de tekniske fejl og andre fejl kryber sig lidt for meget op. Og udmærket afslutning der fra Mona Cheba, som har haft en afgørende rolle indtil videre forsvarsmæssigt. Hun har formået at tage Ida Bjørndalen ud af kampen mere eller mindre, og så har Vejen forlangt timeout. Prøv lige efter her. Når de kommer i så høj fart, så løsner vi, ikke også? Husk lige det. Mona er ikke specielt god til at spille stregen, så hende må vi godt løfte lidt på. Men lad være med at løfte, når de ikke er i fart. Så vores forsvar er ganske fint. Så mangler vi lige at forstyrre vores angreb. Sådan for, at vi kan komme ind i de huller, vi gerne vil. Venstrebaks, Kleemann og Jette. Få presset ud af på de der fingerkryds der. Og så kom ind i midten mellem mellem 2'eren og 3'eren. Og så Føns over mellem 1 og 2 herovre, helt lidt yderst, ikke også? Så vi får trukket Gyldén ud af. Prøv lige at køre fingerkryds igen venstre. Når de kommer ind i midten, så lægger hun sig flatere. Der kan jeg komme på kryds. Bare så I ved det. Ja, godt på kryds. Kom igen! Ja. Beviser! Vejen! Hvis du går frem, skal du være give lyd til dig, ikke? Det er nummer 1. Men jeg vil hellere have, at du bare bliver defensivt, så vi kan holde den side. Der er ingen grund til at give dem så meget plads, hvor de kan arbejde på. Vi har udmærket styr på det her overaf, så kompakt. Ikke noget med at stå snart en bane, så en bare spille ud. Ja. Hvis Jette Hansen kommer ind, så kan det godt være, at nogle gange du kommer følge ind over midten, men det gør du ikke til at starte med. Shanna, vi spiller ikke den lange spil, den korte, med mindre de 100%, så spiller vi bare på banen. Der er masser af plads. Kør nogle fløjrusser her. Jeg vil bare have, at du skyder. De sejler rundt. Sabine kommer til at stå med hende der, Lise, nummer 10. Hun har en kinamands chance for at holde det. Skud, indspil derfra. Okay?
Ja, det er altså mere end 5 minutter siden Vejen sidst har scoret, så det var primært det offensive, Jesper Jensen var inde på der. Men vi hører også Bjørndalen byde ind, altså hun vil have, at de kommer lidt mere flat, så hun kan komme i kryds, som for eksempel her måske. Ikke noget specielt godt indspil til streg der fra Cecilie Hansen. Ja, og fra Dalmoses side kom det også, at de skulle ikke smide de lange bolde i kontraen, og det gør de fornuftigt her, spiller bolden op og prøver at presse sig igennem, i stedet for at få et frikast ud af det. Maria Fisker med indløb fra fløj. Det var hende, der lige havde muligheden. Tjepa, indspil til stregen. Og ikke en specielt god afslutning, men til gengæld også ulovlig opdækning. Sabine Pedersen er meget aktiv stregspiller. Hun er ikke så meget en spiller, der skriner. Hun er med en, der løber i hullerne. Og når hun kommer der på kant, på ydersiden, skal man altså lade hende gå, fordi vinklen ikke er specielt god. Og den tidligere landsholdsmålmand, Bente Højmark, er skiftet ud, og en er kommet den nuværende landsholdsmålmand, Rikke Poulsen, der dog ikke stille noget op i det her tilfælde. Altså 100% eksekveringsprocent fra Isabel Filten. Cecilie Hansen har fået en pause, og Anne-Sophie Kleemann er rykket ind på playmakerpladsen. Kleemann, der får den her. Skulle hun måske have kørt på. Ja, det er nogle huller. Det der 5-1-forsvar giver selvfølgelig nogle huller. Det er det, Jesper Jensen sagde i timeouten også, at de skal angribe ind i hullerne og komme i bund simpelthen i deres angreb. Ja, Bjørndalen, der spiller den fint ind til Louise Føns. Og der har vi bare en Louise Føns specialitet. Hun løber mange overgange, men hun er aktiv derinde og søger bolden her. Og fint spillet ind af Ida Bjørndalen til strafkast. Så bruger hun også sin fysik til ligesom at trække Rikke Skov ind i feltet, og så bliver der altså peget på pletten. Ida Bjørndalen scorer det første Vejen EH-mål i 8 minutter. Lige knap 8 minutter er det, siden de fik den seneste før den her. Ja, og hendes første mål, som også er vigtigt for hende at få hende i gang. Ja. 2 minutters udvisning der til Ida Bjørndalen. Og også straffekast til Viborg. Mona Tjepa over for Rikke Poulsen. Sikker scoring. Og Viborg er ved at trække en lille smule fra, Jan. Ja. Det er godt, det hammer den af Mona Tjepa. Straffekastet blev begået mod Isabel Gyldén, og derfor så er det Mona Tjepa, der starter straffekastet. Nu er de altså i overtal. Viborg kan trække yderligere foran, som måske nok kommer her. Maria Fisker øger til 10-4 til Viborg. Og man kan se Louise Føns, hun, mens vi lige på nogle slows her, at hun kommer med lidt kommandoer til holdkammeraterne. Mangler selvfølgelig også lidt ledelse derinde nu, hvor Ida Bjørndalen er på bænken. Ja, de er udfordret rent angrebsmæssigt. Vejen kommer her med 2 overgange på fløjene. Og jo sværere de har det angrebsmæssigt, jo farligere bliver Viborg også i kontrarne. Og her er der også en mulighed, som de dog ikke helt udnytter, eller hvad? Jo, de gør. Og så alligevel ikke. Ja, Viborg havde ikke helt lykkes med deres lange afleveringer i kontrafeltet, selvom den var åbenlyst stor, den her chance. Jeg kan godt forstå, at Dalmose ligner en lille smule. Men 10-4 til Viborg.
Ja, som vi også lige så på grafikken, altså ingen kontramål fra Vejens side, og til gengæld 3 for Viborg, selvom kontrafasen absolut ikke har været fejlfri for Viborg. Dækker de igen op, og igen en teknisk fejl, som ellers var nøglen for Jesper Jensens mandskab, at de skulle afholde sig fra. Der er tomt mål. Øj, det er ellers rigtig frisk forsøg, der kommer der fra Rikke Poulsen. Det er okay forsøgt, synes jeg. Den skulle bare være ramt kassen, så havde der været mål. Tjener Masson bare væk. Nå. Vejen fuldstændig igen. Lad os håbe, de får etableret forsvar nu her, og ikke får nogle udvisninger, og kan få et par kontramål eller 2. Scoringsprocenten er altså over dobbelt så høj for hjemmeholdet. Og man må sige, at det er en meget høj scoringsprocent, de ligger på Viborg. Og det er selvfølgelig også, det fratager jo også Vejen nogle kontramuligheder. Det er jo det, de skal... Det er det, de skal vi sige, vise kvaliteten og styrke. Det er på målmandspladsen og i den defensive del. Ikke rigtig noget at udsætte på målmandspladsen der. Det var den defensive del, der svigtede lidt. Louise Lyksborg er kommet ind fra sin fløjposition. Og endnu en timeout. Hey, hvis vi vil noget i den kamp her, så er vi simpelthen nødt til at være mere til stede. Vi er der kraftstein væk lige nu. Vi laver en masse personlige fejl. Vi er ikke med ind i boldsiden. Michel, den sidste her, der står bare en spiller helt fri. Det er din mand. Kom nu med ind. Og det gælder alle lige nu. Vi får ikke sat nogle taklinger, og vi er ikke 2 mod 1 hele tiden, som vi gerne vil være. Angrebsmæssigt, hvis vi skal have succes, så er det med at komme mod mål. Altså, det er et godt eksempel i vores undertal, at vi kan ikke noget, for vi spiller sidevær som Mona. Hun kan bare stå og tage vores afleveringer. Gå nu mod kassen, hvis vi vil noget. Vi prøver lige angrebsmæssigt her. Jette herover. Cecilie ind i midten igen. Og så ligger vi og laver Julie herover. Ligger og laver nogle for Ida med. Pres ud af og lægge når til Jette mand. Ramsa! Det er bare nede bagved, I 2 tager bakkerne, og så kører vi på derfra. Okay? Angrebsmæssigt. Ikke det der for kampen, stadig kører den der over siden, så vi får noget fløjkryds, og så kan vi køre derpå. Eventuelt noget bakkryds, hvor Mona kommer bag mig, ikke noget snyd og spil derfra. Det er også ikke så mange af de der forviste chancer. Spil nu det spil, vi kan. Okay? Og Jan, hvor man kan sige, at den første timeout for Jesper Jensen havde meget sådan taktiske dimensioner, så var det her mere en decideret opsang. Ja, jeg synes også, det er helt på sin plads. De smider jo 3 bolde væk i undertal, og det er noget mere direkte angrebsspil, som han efterlyste. Giver altså et straffekast til Vejen-mandskabet, som altså har hårdt prøvet. Man skal ikke blive skilt af, I skal stå tættere. Et skift på keeperpositionen. Cleopatra Dralø er kommet ind for Viborg. En fræk scoring. Godt overblik af Ida Bjørndal. Lopper den stille og roligt hen over Dralø. Der er chanceløs. Nå. Nu må vi se, om det her Vejnhold nu stepper op og... Ja, tag lidt mere kynisme, lidt mere indstilling ind i spillet. Både i forsvarsdelen og så også, så det smitter af i angrebsdelen. Så går veteranen ind og tager ansvar. Fin scoring, det er Rikke Skov. Sådan skal det være fra... Det var lige præcis det, han efterlyste, Jesper Jensen. Gå mod kassen i stedet for hele tiden at spille sideværs. Rigtig fint gennembrud af Cecilie Hansen her. Men det er klart, at når en Rikke Skov, som er fysisk stærkt, trykker på, så kan man ikke stå ned på 6 meter. Så bliver Ida Bjørndal nødt til at komme længere frem og tage noget højde. Og så skal vi have nogle redninger fra de her Vejnmålmænd. Glimrende indspil til stregen der, og det er lige før, at hun får pareret med foden, Rikke Poulsen. Men det har været lige ved næsten indtil videre for Vejen-keeperne. Det er til gengæld godt spillet ind. Og hun har
kommet meget godt igen her på det seneste, stregspilleren Julie Bang. Jeg synes, timeouten har givet noget. Altså, i hvert fald angrebs kontramæssigt for Vejen. Defensivt er de undermatchet. De bliver simpelthen trykket flade af de her Viborg-spillere. Der bliver de nødt til at lave nogle spilstop, så de kan komme ind og skyde fra 7 meter. Og så savner jeg virkelig en redning nu, Rikke Poulsen. Ellers så vil jeg skifte. Og noget bedre forsvarsspil her for Vejen. Mærket indspil. Den er god nok. Mona Tjeppa, hun strøger sig om med frispilning og indspil til stregen. Her glimrende indspil også, som fraflok. Det var i det frie luftrum der. Isabel Gilden har haft en rigtig fin afslutningsprocent. 100% af sine forsøg har hun scoret på, og det der, det så meget, meget nemt ud. Ja, den tekniske finesse af Isabella Gidén. Det er høj klasse, det hun leverer der. Og synes jeg, hvad kampen står profil indtil nu, sammen med Mona Tjeppa. Og Bente Højmark, som er kommet ind igen. Hun startede også kampen i Vejenmålet. Hun kan nærmest ikke andet end at grine af den der. Så er det igen redningsprocenterne. Det er altså ikke godt for Vejens vedkommende. Usædvanligt lavt. Godt spillet. Rigtig god vendebold fra Ida Bjørndal ud til Lise Binger. Hun går på en god chance her. Og bliver trykket på hoften. Der er klart strafkast. Det er ikke tilladt. Og også en 2 minutters udvisning til Maria Fisker. Bjørndalen. Ikke noget at gøre i den situation for Tjerna Masson. Spændende at se, hvad Vejen gør i overtalsforsvaret. Ja, de tager kampens profil. Isabella Gidén ud. Men modtrækket er, at Viborg tager målmanden ud og en ekstra markspiller ind i denne gang. Rikke Skov, så det hedder 6 mod 6 uden målmand. Rikke Skov. Gidén. Jens Skov. Der forsøg fra venstrefløjen. Alicia Stig Sufdal. Der fik vi en redning fra Højmark. Svært for Højmark. Går den ud over sidelinjen og ikke over baglinjen, så den forbliver på Viborg hænder. Gilden. Tjeppa langt for udefra her. Glimrende teknisk detalje. Sådan et halvt underhåndsskud. Ja, det er altså en underhåndsskud over mellem højre bakke og højre flot. Det er rigtig flot teknisk udført af Mona Tjeppa. Men den skal Højmark altså have det inden. Det kører ikke for Vejens målmand i øjeblikket. For helvede! Ja, så giv mig en advarsel. Det kræfter dem rigtigt, hvad jeg siger. Nej, det er ikke. Advarsel til Christian Dalmos, altså for Brock. Prøv at se. Der er frigas. Der er jo ikke så meget der. Jeg har set større fejlkendelser, hvis man kan kalde sådan en. Bjørndalen. Igen ikke helt skarphed i afleveringsspillet. Rikke Skov op og generer Bjørndalen. Viborg fuldtallige altså.
Der blev knoklet rigtig fint ned i Viborg-forsvaret, der får afvist Vejen-spillerne rigtig fint. Ja, så selv for Ida Bjørnland har svært ved at komme igennem, og så bliver det svært for Vejen at komme igennem det her forsvar. Ui, det er ellers et glimrende forsøg, men tager altså overlæggeren. Rikke Skov, Mona Tjepa. Glimrende set af Mona Tjepa, men også en fin redning. Og hun kommer lidt i gang ind i Vejen-målet, Bente Højmark, og så er det altså Christian Dalmose, der gerne vil tale lidt til sine spillere. Så prøver jeg, hvad han har at sige. Mona, Bella, kom her. Mona får lige pause. Går vi over og spiller med 2 stregspillere. Du bliver inde på der. 2 stregspillere nu. Mona pause lægger 6-0. Du går over og dækker højre bakken derovre af. Og så ligger I 3 midtblokken her. Stadig Ida ind over midten, og går vi fremad. Samler op, og så løber vi kontraen derfra med 2 stregspillere. Så får I kørt mere samlet. Nu kører I noget presspil derop. Første gang kører vi bare noget hypo. Første gang kører en hypo-pres heroverfra. Og der bliver lagt kantskrin, så løber du videre spillet. Ikke også? Er vi klar? Godt, vi er klar. Ja, vær lige skarp. Hey, vær lige skarp her. Astrid og Binger bytter. Vi går i 3-2-1. Michelle, højre 2. Signe fremme. Jette, venstre 2. Føns og Ida nede bagved. 3-2-1. Og Michelle, du kommer i angrebet som playmaker. Så kører vi pladsskifte venstre med Ida som højre bakke, og så kommer pladsskifte venstre. Pladsskifte højre, undskyld. Pladsskifte højre. Kom. 3-2-1. Hey, vær lige skarpe på det 3-2-1 her nu, ikke også? Der er klar på skiftereglerne. Bakkene modtager fløjene. Kommer centerovergang eller fløjovergang. Kom så. Taktisk ændring her fra Jesper Jensen. Hvad tænker du om det, Jan? Jamen, en taktisk ændring fra begge lejre. Viborg med 2 stregspillere og et 3-2-1-forsvar af Vejen. Så jeg synes, initiativ fra begge trænere. Jeg synes, det er fremragende, at der sker noget. Ja, et kontramulighed igen for Viborg, men nu er hun kommet i gang derinde. Bente Højmark. Vigtigt med redninger ned for Højmark. Hun har haft 3 stykker her nu. Og også en taktisk variant nu med 2 venstrehåndede bagspillere i bagkæden hos Vejen. Med Michel Brandstrup og Ida Bjørnvand. Og så lad os se, hvad der kommer ud af det. Og samtidig så dækker de 6-0 Viborg. Lad os se, om det giver lidt mere plads til, at Bjørndalen kan komme i fart. Så skal hun altså også lige iscenesættes. Og det de forsøgte her, men så igen en teknisk fejl, og der har været rigtig mange sjuskefejl for Vejen EH. Det er altså Rikke Skov, der siger, okay, hvis de tager Gildén ud med det der 3-2-1-forsvar, så kan jeg da bare tage ansvar. Ida Bjørnland har spillet så mange gange mod Rikke Skov. Jeg har endda spillet sammen med hende her i Viborg i sin tid. Og der kommer altså ikke mange indspil fra Rikke Skov, så er det bare at gå et skridt længere frem og takle på hende. Jeg synes, Vejens angreb forfalder igen til at spille for sidelæns. De bliver nødt til at spille nogle enkle åbninger og gå mod mål, som de gjorde lige efter den første timeout. Der. Super scoring af Jette Hansen. God finte, god scoring. Ja, både angrebsmæssigt og forsvarsmæssigt er det blevet bedre for Vejen efter den anden timeout. Så er der fløjtet for skridt her på Viborg. Jeg synes egentlig, det der 3-2-1-forsvar, den offensive tilgang, de har nu, rent defensivt, Vejen giver okay på det. De har vundet 2 bolde på det, så jeg skulle sige, problemet ligger i deres angrebsspil. De skal bare lade være med at smide boldene væk. Du kan se, de tekniske fejl, de er altså, ja, de er så fra begge hold. De håber sig op, ja. Har ikke været nogen fejlfri håndboldkamp for nogen af holdene. Bjørndalen med et hårdt skud, men også midt i målet. Og udmærket pareret af Tjena Messon. Slående statistik lige nu for Viborg, det er, at de har 4 spillere, som har 100% i afslutninger. Altså 100%. Og her Louise Lyksborg, højrefløjen.
Hun er en af dem, og hun er nu oppe på 3 scoringer. Og vel at mærke alle de 4 spillere, som har 100% træf i afslutningerne, de har alle sammen mere end en scoring. Bjørndalen hugger udefra. Det er absolut ikke den kvalitet, man er vant til at se på hendes side. Rikke Skov kommer i svæv og scorer. Og igen trækker Viborg fra. 18-9 er de oppe på. Det var slutningen på første halvleg. En hurtig kommentar, Jan. Det har været massivt tryk, de har lagt Viborg. Jamen, jeg synes, det er altså Vejens egen fejl. Altså, der er ingen tvivl om, at Viborg ville have været foran ved pausen her. Men de har simpelthen foræret Viborg 4-5-6 scoringer, så de nu er bagud med 9. Så de bliver nødt til at få de tekniske fejl ned og gå lidt mere med mål, som de har vist i perioder. Og Viborg, jamen, de gør det ikke sværere, end det er, og de har, skal vi sige, specielt i kontrafasen. I deres anden fase kontra har de trykket fint på og lavet 4-5-6 mål. Vores reporter, Sanne Ravn, hun er lige nu på jagt efter nogle reaktioner fra nogle af profilerne, og dem tager vi lige efter en kort pause. Og hjemmeholdets fans i den grad har fået noget at klappe af i efter den her første halvleg, hvor Viborg altså fik trykket Vejen EH godt og grundigt. 18-9 til Viborg står der på scoretavlen, og ja, Jan, jeg ved ikke, om det er fortjent, at det er så meget, men de har i hvert fald været overmagten i første halvleg. Ja, de har været stort set overlegne i alle spillets faser. Og det der er i øjenfald, det er jo rent fysisk. Altså, i defensiven løber de lidt panden mod muren Vejen i det her forsvar, hvor Rikke Skov selvfølgelig har spillet en stor rolle. Og angrebsmæssigt, når de bliver taklet, jamen så takler Vejen ikke igennem. Det vil sige, at de får trykket Vejen-forsvaret flade, og så kommer der altså skud ind på 6-7 meter, og så er det svært for målmændene at tage bolden. Vejen er altså med 9 mål på 23 forsøg. Det giver en scoringsprocent på 39. Viborg op på en scoringsprocent på 75, og det er altså en meget, meget slående statistik. Glimrende redning der. Men til gengæld også en udvisning af Rikke Skov. Egentlig en fin start af Vejen angrebet, for de får trykket ordentligt på, kommer i bund og får tilspillet sig en rigtig fin afslutning hen for stregen, der så selvfølgelig skal scores på, hvis man skal gøre sig nogle forhåbninger. Desværre bliver den brændt, men Vejen i overtal nu. Går offensivt på Gyldén, og lad os se, hvad det bringer. Og der er hun bestemt ikke uheldig, Mona Tjepa. Igen går altså i kassen via paraden. Og se, de står helt inde på 6 meter. Så er Mona Tjepa simpelthen for dygtig. Jeg ved godt, hun får lidt hjælp her, men de bliver nødt til at gå lidt længere frem. Bjørndalen kommer i fart. Søger indspillet til stregen. Sille Thomsen. Men de har godt fat om hende derinde. Igen Bjørndalen. Så er der altså den angrebsfejl. Det tror jeg bestemt ikke, hun var enig i, Jette Hansen. Og Jesper Jensen, han er tydeligvis træt af det. Jesper Jensens pointe er jo, at det er simpelthen det er ikke den dommer, der skal dømme angrebsfejlen. Hun er slet ikke i positionen, og når den anden ikke siger, der er angrebsfejl, så virker det håbløst, og man kan jo et eller andet sted godt følge ham lidt. Det kan man faktisk godt. Det er ikke hende, der skal dømme det. Det er hendes makker nede bag, der skal gøre det. Så han tager sig et gult kort for den forseelse. Viborg har taget Masson ud af målet og spiller altså med 6 markspillere. Og selvfølgelig, at de kan fastholde angrebet i længere tid, og her skifter de selvfølgelig Masson ind. Det når Vejen EH ikke at udnytte, at der faktisk var mulighed for at skyde hurtigt på kassen.
Bjørndalen. Gennembrud Bjørndalen og scoring. Nu ser til 10-19. Fint timet. Der var lige 2 sekunder inden de blev fuldtallige i Viborg, at Bjørndalen scorede sit første reelle mål. Glimrende kommet rundt. Maria Fisker. Og en fin lille taktisk finesse her. En screening på ydersiden derovre, og Maria Fisker tager turen og banker den op i langt hjørne. Sabine Pedersen, der lægger screeningen. Og Mona Tjeber igen højt på Ida Bjørndalen, som de lagde ud med i starten af kampen. Det er en god aflevering ellers fra Cecilie Hansen. Astrid Schultz misbruger. Igen Cecilie Hansen. Det er godt gået. Rigtig fint gået, Cecilie Hansen, der udfordrer Rikke Skov. Og denne gang får hun så ikke udvisning, men bare lige at se, der kommer noget snært og noget vilje bag. Og udnyttelse af det ekstra plads, som 5-1-forsvaret giver. Bjørndalen over for Masson. Igen er hun lidt for høj. Bjørndalen. Hendes afslutninger har været lidt under niveau i dag. Man kan sige, der er spillet 4 minutter. De har brændt en ind over for stregen. De har brændt straffekast. Så det er lidt ærgerligt. Ærgerlig start for Vejen, selvom jeg synes egentlig, de har spillet fornuftigt. Og igen samarbejdet Mona Tjeber og Sabine Pedersen der. De der indspil lige på, der er hun knivskarp. Altså, hun er virkelig bevægelig og stærk derinde på stregen og er god til at vride sig fri og komme ind over. Det skal hun have. Bjørndalen må ty til opdækning i feltet, og det giver altså straffekast. En udmærket redning af Rikke Poulsen, og dem har hun bestemt ikke haft specielt mange af. Ligger faktisk med en redningsprocent på 10% før den her redning, hun har her. Havde kun taget et enkelt af 10 forsøg. Ja, det står Vejens i spil i stykker, at Mona Tjeber, hun ligger deroppe på Ida Bjørndal. Ja. God taktisk variant. Bjørndalen. Jette Hansen. Mona Tjeber forsøger udefra, glimrende. Hun har spillet en stor kamp. Mona Tjeber, og det var hendes 6. scoring på 6 forsøg. Det er altså skudrepertoire i verdensklasse. Sådan en halv underhånd trækker den rundt om forsvaren op i langt hjørne. Yeah. Det er der, hvor hun er bedst. Jette Hansen kommer op. Glimrende scoring af Jette Hansen også. Nogle flotte mål, der er her i starten af anden halvleg. Det skal jeg lige love for. Og Vejen går i offensiv forsvar. Jette Hansen offensiv over ved Gyldén. Michel Brandstrup 3-2-1 forsvar. Og igen Sabine Pedersen, der vrider sig fri og kommer ind over. En lille tag er hun. Ja, de er bestemt ikke tilfredse med det frikast, som bliver tildelt Viborg her. Vejen EH-spillerne. Rikke Skov. Aflevering til Gyldén. Fint forsvarsspiller Vejen, der nu er oppe og ramme modstanderne lidt højere. Men nu skal de være opmærksom på Mona Tjeber, hendes skud og indspil. Bjørndalen kan ikke helt følge med der. Men en fin redning. Så går det hurtigt den anden vej for Vejen. Overplacerer og gør Astrid Schultz.
fint kontraspil ellers af Vejen. Ej, var det flot. Glimrende set af Rikke Skov finder. Og endnu en taktisk variant på venstrefløjen i ankomstfasen. Rikke Skov snyder et udspil, og Maria Fisker løber sin modstander over ende og banker bolden i kassen. Bjørndalen, Cecilie Hansen, Jette Hansen. Stiller nogle ekstra krav til Cecilie Hansen her, og Jette Hansen, det er dem, der ligesom skal skabe det. Den kommer altså fint fart, og bliver også nødt til at skyde, når muligheden opstår. Rikke Skov, indspil til streg, som hun ellers ikke gør så meget i. Men meget, meget fint leveret der. Og scoringen står Sabine Pedersen for. Lad os prøve at høre, hvad Vejen-træner Jesper Jensen har at sige til sine spillere. Ja, prøv lige der. Vores angreb, det har vi fået styr på nu. Nu er det vores forsvar, der sejler. Vi er simpelthen nødt til at investere i nogle taklinger. Nu er vi nødt til at prøve at lade dem komme lidt mere til skuden herinde. De spiller med højre hånd herover, højre hånd herover. Føns, pakke ind af. Nu vil vi have, resten af kampen have 10 skud herudefra. Og jeg vil have 10 skud. Det vil sige, at du skal så langt ind, at hun får 10 afslutninger. Det gør, at vi kan få lidt frihed herinde. Skæv 5-1. Sille heroppe. Julie skifter forsvar angreb i stedet for. Og Ida træer herinde. Og så har vi Jette her. Og Føns her. Og Astrid her. Pia, kom nu for fanden, ikke også? Stå nu sammen derinde. Hey, kom nu. Vi viser vejen! Der kommer lige ud og får en pause. Rikke spiller højre bak, med Tyrsted kommer ind og spiller venstre bak. Ja, kun så. Spiller venstre bak, dog kører bare nogle flogrusser. Det vil sige, at Fisker spiller dig, så kører du bare pres på derfra, skud, indspil, eller hold presset derfra. Du lægger den der over, og du rykker bare ind der stadig og spiller højre bakken. Fuld hammer på kontraen, fuld tryk på. Godt, vi tager igen. Kom så! Sidste kamp! Ja, skal vi nu? Vi fortsætter. Ja, Jesper Jensen, der simpelthen er ude at bestille 10 skud som minimum. Jamen, jeg synes, det er fornuftigt nok, fordi han er tilfreds med, at han kan spille. De scorer også nu her, så det er egentlig fint. Men det, som de egentlig er deres stærke side i Vejen, det er deres defensiv. Og det sejler lidt, og nu vil han have placeret modstandernes afslutninger ude i højre fløj. Bjørndalen. Udspil til fløjen der, glimrende. Og scoringen fra Louise Føns. Fint kontraspil, holder bolden og tålmodigt spiller bolden videre. Og god scoring af Føns. Tredje scoring fra Louise Føns i denne her kamp. Ja, Mona Tjepper med en lidt høj aflevering. Glimrende spillet af Rikke Skov. Og igen Mona Tjepper, der har været en af de helt store oplevelser i den her kamp. Ja, hun er en fantastisk boldspiller og har godt blik for spillet. Hun er god med afslutninger, både fra jorden og fra luften. Ja, hun er efter min mening komplet håndboldspiller. Jeg havde fornøjelsen af selv at træne, da jeg var i Team Esbjerg. Og hun har mange ting på sit repertoire. Fint angrebsspil. Ida Bjørnland kører på, kommer tæt på, kommer igennem og får fortjent et straffekast. Jeg synes, der er gode takter i Vejens angrebsspil lige nu. Bjørndalen har haft 4 scoringer på 9 forsøg. Her bliver det 5 styks. Da Vejen EH spillede pokal kvartfinale i fredags mod Hadsten, der havde hun 10 scoringer og var kampafgørende i Ida Bjørndalen.
Hun har altså kun haft halvdelen endnu her i aften, men der er stadigvæk 19 minutter tilbage at spille. Spiller Mette Sørensen er kommet ind på venstre bak. Der var så en teknisk fejl. Men hun er inde og bakke op her fint i forsvar. Mona Tepper lægger sig frem i en 5-1-forsvar nu. Og det, man skal lægge mærke til ved Mona Tepper, det er, at hun er meget boldorienteret. Hun er rigtig god til at lave nogle af de der såkaldte steals, hvor hun napper boldene. Fløj afleveringen. Og godt forsvarsspil af Mette Sørensen. Cecilia Hansen ud til Jette Hansen. Lidt heldigt. Og så alligevel ikke. Fint Viborg forsvar, der presser vejen til at lave fejl. Vejenforsvar får nu ramt Viborg-spillerne, som Jesper Jensen også sagde i timeouten, at det duer ikke, at de står nede. Vi er nødt til at ramme dem. Og ja, få de her pressede afslutninger ud af banen. Første gang hun ikke scorer på en afslutning, Mona Tepper. Holder de ellers et fint tryk. Og også en fin redning af Cleopatra Darlø ind i Viborg-målet. Der en fuldstændig fri afslutning. Jette Hansen svigter ikke fra den position. Timeout forlangt af Christian Dalmose. Ja, de har fået godt styr på det forsvarsmæssigt. Lad os høre. Spille mere for hinanden. Nu vil vi komme ned på et tempo, hvor vi slet hører hjemme, hvor vi bliver irriteret over, at vi spiller. Det er fordi, I selv vælger ikke at dække op, I vælger ikke at løbe retur, og I tager nogle håbløse chancer. Spiller vi ordentligt håndbold igen, nu dækker vi 6-0. Mona får pause. Du kommer ind, stemmer Sabine. Bella kommer ind i stedet for Mona, så dækker vi 6-0. Så spiller vi hen over hesten der. Er du med? Vi er klar. Hvad skal du? Slås! Resten af kampen. Og vi bliver ved med at holde fast til, at vi presser en af. Men det samme, der kommer en ind på venstre bak, som kan skyde lidt, så er det presset, så lægger vi skæv for midt derovre. Men indtil videre, så går det fint. Lad være med at gå for højt. Hvis du så kommer i høj fart, lige med så står Dalmos og råber sig gå ud af mål. Kommer i høj fart, så løfter du selvfølgelig på indbunden. Men ellers, fin med afslutning herude på siden. Føns, bare pres ind, ikke også? Og så frem med de venstre ben, så de ikke bare kan få et frit afslutning. Og så kom ned og selv, så du ikke kommer ind. Og bliver ved med at lave åbningsspil, og hvis det er, at de begynder at gå i 3-2-1 med en klungen over i stedet for, så kommer du fløje ind under. Det kommer mål. Noget mere positive miner fra Jesper Jensen, og Christian Dalmos var lidt træt af det. Ja, Dalmos var ikke tilfreds. Men det er nok fordi, at Viborg går lidt på cruise control. De fører stort, og der er ikke så lang tid til kampen er slut, og så kan koncentrationen godt falde en smule. Og det udgiver sig i tekniske fejl og lidt lette løsninger. De skal gå lidt mere grundigere til værks. Viborg, som i øvrigt skal spille Europa Cup håndbold her om 4 dage. På lørdag er det. Så de får kørt kontraen her. Jette Hansen. Skidt aflevering. Og det er sådan nogle, de skal udnytte sig af. Og så en teknisk fejl fra Viborgs side. Og så vælger de lige at slå den i gulvet. Men måske ikke helt dumt af vejen, at de lige tager lidt tempo ud her, fordi at der har været mange tekniske fejl. Jeg synes, det var det i hvert fald i første halvleg, en overgang, hvor Viborg træk fra. Jeg synes, i anden halvleg har de spillet bedre angrebshåndbold. Jeg forsøger de at bygge op. Udmærket lavet
En af kampens bedste detaljer er Cecilie Hansen. En fin finte, hvor hun skyder Isabel Gyldén fuldstændig. Man kan se, Isabel Gyldén var heller ikke helt stolt af situationen rent forsvarsmæssigt der. Og til med får Viborg en udvisning, så Vejen igen er i overtal og tager Isabel Gyldén ud i overtalsspillet. Ja, 8 scoringer har de altså fået det bragt ned til. 24-16. Viborg i undertal. Rikke Skov tager ansvar, men også en redning. Rikke Poulsen kommer altså i vejen. Det er altså et Vejen EH-mandskab, som lige nu spiller uden Ida Bjørndalen. Ja, og Lise Binger på højre fløj, hvor Vejen har den unge Astrid Schultz til at spille det ud, og ikke har været så heldig i sine afslutninger. Og hun bliver også taget ud nu. Og det er, Michelle Bonsom, der kommer ud i stedet for. Og en i stedet for hende kommer altså igen Ida Bjørndalen. Overtalsspil. Bolden bliver sikkert lagt over til Ida Bjørndal nu, som skal tage beslutningen. Der kommer hun. Hun står altså lav. Så i stedet for bliver det udspillet til fløj. Og hun er ifølge dommerne i feltet er Louise Føns. En fint overtalsspil. Det er lagt fint ud til Føns. Ja, der bare skal score på den der. Viborg har også fået lidt grus i angrebsmaskinen. 6,5 minut er det siden de sidste har haft netmaskerne inde bag Rikke Poulsen til at flagre. Tjebak, godt indspil der til stregen. Frikast til Viborg. Det er det her Mona Tjebak, hun er skarp. Hun ligger og arbejder med de her indspil, hvor hun bare lige stille og roligt spiller og stregspillere lige på. Og i og med, at de er så fysisk stærke, de her Viborg-stregspillere, så vrister de sig fri til straffekast. Rikke Skov lægger han til at komme op og skyde. Tjebak i stedet. Godt indspil til fraføre. Ej, det var indløb fra fløjen. Det var Maria Fisker, der var kommet ind fra fløjen. Listet ind til stregen. Glimrende angrebsspil fra Viborg. Bjørndalen. Jette Hansen. Cecilie Hansen. Bjørndalen. Glimrende indspil af Bjørndalen ind til Julie Bang. Så ser vi altså noget kvalitet. Ja, jeg synes faktisk, de sidste 3-4 indgreb har været rigtig, rigtig fine. Med flot indspil til stregene. Så synes jeg, de opper sig lidt i forhold til de mange tilsejl, der også har været. Ikke den bedste aflevering. Rikke Skov har valgt at slå i den her kamp. Og hun har altså også spillet en rigtig flot kamp, Isabel Gyldén. 7 scoringer på 8 forsøg. Ja, viser beslutsomhed her. Simpelthen. Man kan næsten se øjnene på hende. Hun bare vil have den her bold ind i kassen, hopper op og banker den ind. Hun ærger sig der i en af Bjørndalen. Mangler lige kvalitet i den aflevering. Tjepper til Rikke Skov. Rikke Skov! Og også frikast til Viborg. Tjepper Gyldén. Og maskeret indspil fra Gyldén. Hvorfor er der 3 meter? Ja, jeg kan godt forstå Jesper Jensen. Og fint forsvar nu. Skal de lige dække op for skud inden for Mona Tjebak.
Viborg bygger op igen. Pladsskifte herovre i højre. Gilden forsøger udefra. Og så skal der lykkes. Så skal de køre kontraen. Bjørndalen. Jette Hansen. Igen Bjørndalen. Lidt upræcis aflevering. Tager tempoet ud. Og så er det Viborg, der kan køre kontra. Gør det rigtig fornuftigt. Maria Fisker gør det igen til en 10-målsføring. Og så er der altså stemning her i hallen. Og det er, hun finder simpelthen det første skud og lægger den ned i langt hjørne. Viborg går offensivt. Mona Tjepa er lidt længere frem nu. Gilden står også på 9 meter. Udfordrer Vejen-angreb. Ja, det er altså ikke Bjørndalen, de er gået op på. Til gengæld godt støtte her af Rikke Skov. Bjørndalen. Her er Cecilie Hansen. Jeg synes, Cecilie Hansen har spillet sig rigtig, rigtig godt op her i anden halvleg. At komme med noget drev, komme i fart og komme på kant og komme ind over og score nogle fine mål og få nogle strafkast. Det skal hun have. 4 scoringer på 7 forsøg fra Cecilie Hansen. Mona Tjepa går igen op, og igen en rigtig fin afslutning. Helt tydeligt, at Bente Højmark forventer, at den kommer over mod den fjerneste stolpe, og så afslutningen der mod nærmeste stolpe i stedet. Men når Mona Tjepa kommer i fart og trækker an til skud, så kan man ikke stå nede på 6 meter. Bliver man nødt til at agere, og det sker altså ikke i tilfældet her. Masser af sjuskefejl har der været fra Vejen EH. Det er altså ved med at komme. Glimrende indspil der fra Mona Tjepa. Det var Louise Lyksborg, der ikke helt kunne håndtere bolden. Skulle det lykkes Viborg at kvalificere sig til pokalfinalen, så har de altså mulighed for at vinde den for 10. gang. Og modstanderen i finalen vil blive vinderen af opgøret mellem Randers og FC Midtjylland. Bjørndalen. Er igen en teknisk fejl. Så han er for langt af Christian Dalmos. Det står 28-18. Nu skal vi altså lige have de smil på læberne, tøser. Du skal lige have den der på. I forhold til lørdagens kamp skal vi spille noget 7-6-spil. Du spiller højre bak. Du går ind og spiller venstre bak. Vi starter presset på venstre mod højre. Maja stiller dig derude under der. Start pres derfra og køre på. Og hold returpresset. Også Sabine dækker bakken derovre af. Så dækker bakken modsat der. Ja, stiller den. Ja, lige præcis. Er I klar? Hvis du ikke noget andet, så løber du. Mona kører bare pres. Hvis vi kommer på der. Skud her. Den der rykker med ind under det, og så kan vi komme ud og sådan her. Det er i orden med et mål. Okay, vi er klar. Og gør lidt mere her til sidst. Kom med. Nu griner vi over alt. Ja, vi skifter lige her. Kleemann skifter med Jette. Prøv efter, når vi lægger skæv for midt. Hvis der ingen streg er, så må vi gerne løfte lidt. Ikke Kleemann? Ja, når der ingen streg er, må vi gerne løfte lidt. Når der er en streg, så får gjort det kompakt. Fordi så kommer den højre hånd ind herover, og så kommer Silja, det vil sige, at vi kan trække hele lortet med over. Fordi den højre hånd, der går op i skud, kan sgu ikke lægge den bak over og spiller vel. Så Silja, du skal være med, du skal fylde mere. Husk det nu, ikke også? Så bare få skubbet over, når den højre hånd er, Silja. Ja. Ja. Det vil ikke bare, der skal gå frem der. Det er overgang nu. Det der højre hånd på højre
bare, du vil gerne modtage skud fra et skæv forvent. Det er en kalkuleret risiko, ikke? Kom nu! Hey! Jeg tror, der er åbent. Hold nu lige gang i det, for fanden. Kom nu! Det 10-målsføringen, som Christian Dalmos talte om, bliver til en 11-målsføring. Viborg, der altså valgte at spille med 7 markspillere. Som lidt ekstra forberedelse til deres Europacup-kamp, som de spiller på lørdag. Bjørndalens aflevering bliver mødt. Udmærket spillet der til venstrefløjen. Camilla Madsen. Ja, Viborg spiller 7-6. Det har de gjort rigtig meget den her sæson, efter Christian Dalmos er kommet til. Og det er også noget, de vil bruge i lørdagens kamp i Europacupen. Så det prøver de nu her de sidste 7-8 minutter. Rikke Skov, Mona Tjepa forsøger indspillet til Frafjord. I stedet for kontramulighed til et åbent mål. Så har de altså kunne sætte et plus i bogen til 7-mod-6-spil og også et minus. Det er selvfølgelig risikoen, når man spiller 7-6. At lader man taktiske fejl, som Mona Tjepa gør her, sådan lidt sindigt, hvor hun bare lige prøver. Jamen, så bliver det straffet, og der skal Viborg spille meget mere sikkert spil i 7-6. Og vel et eller andet sted fornuftigt nok af Christian Dalmos, at han gerne vil have sådan nogle situationer trænet, således at han kan nå at rette det til. Og hermed endnu en til hans bog med minuserne. Der må man også bare erkende, at Viborg, det er for slapt. Altså, når de så spiller 7-6, så skal der være noget sikkerhed, og der skal være nogle faste aftaler. Der synes jeg ikke, vi kom godt ud af den her timeout. Og Viborg var slet ikke i nærheden af at få skiftet Darlø ind på målet. Afslutningen for høj fra Gildén. Øj, den er måske også lidt oversatset for Bjørndalen. I Viborgs 7-6, jeg savner ligesom en plan med, hvad de gerne vil med det. Om de vil opnå en overtalsspiller eller en skud. Det virker sådan lidt på mor på. Og det stiller i hvert fald ekstra krav til håndteringen af bolden, og ligesom at man ikke laver tekniske fejl. Bjørndalen stolpe ude for hende. Det har sådan lidt været historien, desværre for den dygtige nordmand. Jeg synes også i den situation, hun kunne have fortjent at få et frikast. Hun har blevet godt presset og blevet godt trykket på vej ind til skud. Et smil på læben vil han gerne have, Christian Dalmose. Det får han ikke af sådan nogle afleveringer. Så er det Sille Thomsen, der reducerer til 22-29, altså 7 mål nu. Kun 4 minutter igen. Jeg kan også se, at Christian Dalmos står dernede og ryster på hovedet. Han er tydeligvis ikke tilfreds med hans mandskab nu, som jo selvfølgelig har vundet kampen og er røget i finalen. Men jeg synes, de skylder publikum her også at slutte kampen ordentligt af. Det har de så 3,5 minutter til at gøre. Og det der smil på læben, det synes jeg, der har vi ikke set så meget til. Smil på læben, og vi håber, der kommer i aften i Parken. Her hvor vi ser en fin scoring af Louise Lyksborg, men skal selvfølgelig lige nævne, at vi i aften har et brag i Parken, hvor Jesper fra Kompany er på plads. Og jeg kan anbefale, at man kigger med på optakten lige nu på TV3+. Og selvfølgelig kampen, som altså spilles med kick-off kl. 20.45. FC København mod Galatasaray fra Tyrkiet. Straffekast til Vejen EH. Bjørndalen skal eksekvere overfor Darlø. 7-målsføring til Viborg. Jeg synes, Vejen har fået pyntet lidt på resultatet her mod slutningen af kampen. Det kunne godt have blevet hen og blevet 10-15 måls
nederlag, men i takt med, at Viborg nok vidste, kampen var vundet med et kvarter igen, plus 10 mål, så har de sløset lidt, og Viborg har så lukreret på det og fået pyntet lidt på det. Så. Seneste 5 minutter har Vejen altså halet ind. Understreger det, som du lige nævner der, Jan. Og så lykkedes det mindsanden også for Mona Tjepper at brænde. Jeg vil altså ikke set meget af i aften. Glimrende parade af Gildén. Så en 2 minutters udvisning til Mona Tjepper. Jeg tager lige fat i skudarmen. Ikke så meget at sige til den 2 minutters udvisning. Bjørndalen. Direkte i paraderne for Viborg. Glimrende udkast. Og den der, ikke noget ifølge dommerne. De vurderer altså, at der kun er kontakt på bolden. Lad os prøve at se en gang. Ja. Hun er godt have givet et frikast, synes jeg. Jens også. Gildén. Igen Gildén. Ja, den var ikke helt så godt leveret. Altså, deres overtalsspil, Vejen, det går ikke. At de der Bjørnbæl spiller sidelæns. Hun bliver nødt til at gå med mål på den aflevering her. Udmærket indspil der til stregen fra Bjørndalen. Efter kampen har vi selvfølgelig masser af interviews og analyser her fra Viborg Stadionhal. Cirka en halv time kommer vi til at have til at tale den her kamp ned og få reaktioner. Overlegen scoring fra Ida Bjørndalen reducerer til en 6-målsføring. Og så skal det være nu, hvis fansene skal have et mål at gå hjem på. Det sker ikke, men Viborg HK er altså i pokalfinalen 2013. Og jublende spillere også tilfredse fans. Jeg altså konstaterer, at det bliver til en sejr, som sagtens skulle have været større end cifrene, altså 30-24. Ja, det er... Altså, kampen fik lidt ud her i anden halvleg, når de fører så stort ved pausen. Så der skal meget til, for at et Vejenhold kan hente for stor en føring, og så blev der lidt mål til begge ender, og ja, Vejen får reduceret til 30-24. Og jeg tror faktisk, at vores reporter Sanne Ravn er klar med Maria Fisker. Ja, Maria Fisker, I står altså i en pokalfinale nu. Prøv lige at beskrive den fornemmelse, du står med. Jamen, det er så fedt. Det var et af vores mål for den her sæson, og det er gået i opfyldelse, og nu vil vi bare rigtig gerne tage pokalen. Jeg synes, vi spiller rigtig fint i langt hen ad vejen. Vi bliver en smule ukoncentreret, derfor bliver det lidt træls til sidst, men ja, vi er i finaler, det er skide godt, og vi har styr på dem, så længe vi var koncentreret. Ja, du siger, at I spiller rigtig fint i perioder. Hvad er det helt konkret i de her perioder, som I kan tage med videre til den her pokalfinale? Jamen, det er klart, at vores forsvar og vores målmænd, der fungerer rigtig godt. Og så vores kontrafase, når vi ligger de ordentlige afleveringer, så er den også virkelig god. Så det er det, vi
skal tage med, det er det, vi skal vinde på resten af sæsonen. Tak skal du have. Tillykke. Ja, altså en glad spiller her, Maria Fisker, og de kan vel være tilfredse med det meste af præstationen, men var der noget, som du ser det, som Vejen EH kunne have gjort for at forhindre det her? Ja, måske kunne de have trukket tempoet lidt mere ud i deres etablerede angreb, således at de ikke skulle lave de her tekniske fejl. Men de er overmatchet på alle parametre her. Rent fysisk kan de ikke stå imod. Og ja, det er jo en semifinale, altså en kamp om at komme i finale, så skal man også risikere en lille smule. Jeg kan godt forstå det. Men der var ikke så meget at komme for her for Vejenholdet. En af dem, som ikke måske fik det helt til at ske i dag for Vejen, det var Ida Bjørndalen, og hun så nu klar med Sanne Ravn. Ja, Ida Bjørndalen, du sagde til mig inden kampen, at det ville blive en hård kamp, og du forventede, at Viborg ville løbe med den her titel. Er du skuffet lige nu, eller var det som forventet? Ja, jeg er skuffet over vår første halvleg, for jeg føler ikke vi er klare overhovedet. Altså, Viborg er et riktig godt hold, men hvis vi spiller på 70, så har vi ingenting å gjøre i en semifinale. Men jeg føler vi får rettet det litt opp i andre halvleg, så det er jeg glad for. Men må bare erkende at Viborg er et riktig godt hold, så det var velfortjent. Ja, du siger, at I spiller en god anden halvleg. Hvad er det, I kan tage med videre af positive ting fra anden halvleg, sådan helt konkret? Ja, der synes jeg vi går mer på mål, og der får vi liksom flyttet i mai mer. Og det kan vi ta med oss. Og så får vi takle litt i midtforsvaret også. Så det hjelper når vi får noen taklinger. Tak skal du have. Jeg er forståeligt skuffet Ida Bjørndalen, men vi har meget mere her fra Viborg Stadionhal, når vi kommer tilbage.